Ej, fyr lige op med noget stemning. Draft nummer 7 går til... Det er moderne, de her kinder. Læs nu. Mr. Birds. Det er Flemming. Hedder han bare Mr. Bird? Hvad står der her? Vent lige. Den er helt struggling med at zoome nu. Sådan der. Nu får vi... Ja, det er så sejt her med det tilstedeværende, der fucking er en lottery, altså. Okay. Draft nummer 6. Der er kun pynt. Nej, okay. Draft nummer 6. Der er svært lidt whining over det her. Går til... Nu kan jeg også snart være højt. Ja, det er altså godt. Kimoteps, godt at sige. Yes! Det gider ikke mere. Prøv lige, jeg skal lige se den, Kim. Ej, men hvis pappen får nummer 1, så bliver jeg for sur. Det gider jeg ikke. Så vi skulle snart i top 4, boys. Så er vi snart inde. Draft Der er nummer 2 pladser, jeg ikke vil have nu. Go. Fucking giv mig top 3. Giv mig top 3. Jeg tror selv, det ikke er blevet lidt hej med draft. Draft nummer 5. Går til... Do the pop. Yes. Du er der Barbie! Nej, hvor er det plat der. Er det Kroger? Jeg er sikker på at få en rigtig god spiller. Kan du ikke tage et sweep eller noget? Næsten så færdigt. Lad os lige tage... Er vi færdige? Gør vi det? Jeg gør den færdig. Draft nummer 4. Ej, det går ikke. Kom nu, mand. Bare giv mig den her. Draft nummer 4. Går til... Havlets dreng. Yes! Jeg er i top 3! Jeg er i top 3! Det er helt cool, det. Hvad så, Søren? Hvad siger du til det? Jeg siger... 2 spot thumbs up. Seriøst, når vi selv har gjort det her, så vil jeg ikke godtage det. De 2 drenge der. Okay. Så kommer vi bare begge to i. Der er 3 tilbage. 3 tilbage. Tavs, hvordan har du stået? Hvordan er det cracket the code? Jeg har cracket the code, som... Okay, nummer 3. Ja. Draft nummer 3 går til... MC 8000. Så er det for mig, Tavs. Fandme sindssygt. Jeg har set det lignende. Det bliver det random til sidst. Er I klar? Skal vi sige, at den næste bold, det er nummer 1 spot? Er det ikke sådan, man gør? Jo, det er sådan, man gør. Det er sådan, vi gør det. Det er aftalt nu. Så Sig det til, det med de sidste 2 spots, der i stedet for at følge den række, for noget hidtil der gjort, siger vi, at det næste nummer, der bliver trukket ud, får første spotten. Vi se. En af de 2 her får første spotten. Nej, næsten. Draft nummer 1. Chancen for at vælge den bedste spiller i NBA går til... Det er godt ud. 1000! Hvor vildt siger man? Jeg er tilfreds med mit second pick her, altså. Jeg skal lige se, at der er en gang står oldefejl det sidste. Det er lige oldefejl. 1000 skal lige ud. Det er dokumenteret det her. Skal lige filme sjovt lidt. Og den sidste, som nødvendigvis må være oldefar. Vi tjekker lige for en sikkerheds skyld, at 1000 er rated helt lort. Power Mongers er nummer 2. Nej, hvor er det næste. Det er helt latterligt. Så er det det.
Så nu går vi forfra. Det her var testen. Det var mock draftet. Ej, hvor er det sindssygt. Hvor sindssygt, mand. Du vil lige filme dig selv, og det er meget glad til. Det er vist senere, man ser det. Nej, hvad får man så? Nummer 6, skal vi se ud en gang. Der får man nummer 4, så får man... Så får du af Marius Staudemeyer formentlig. Eller Dwayne Wade. Hvem du vil have? Ja, Dwayne Wade, ja. Han kunne også være godt bud. Nå, boys. Er det dokumenteret? Kan jeg slukke det her? Ja, jeg kan få Ja. Cut. Det var filmer. Er det en sur Sherman? Hvad blev du? 8? 30?